dagens Danmark er der mange, der går fra hinanden eller får et barn uden for et fast forhold. Hvordan stiller vi os som samfund til, om et barn skal bevare kontakten til begge forældre? Er det for enhver pris? Området reguleres af den nye forældreansvarslov. Loven var lige fra starten et eksperiment, i det et enigt folketing valgte at tilsidesætte det lovforslag, som Familieministeriets ekspertudvalg havde udarbejdet. Altså, jeg oplever, at den nye forældreansvarslov ikke virker helt efter hensigten. Og det handler primært om, at loven er jo tilsigtet de familier, som når de bliver skilt har konflikter med hinanden. Ikke de familier, som godt kan finde ud af, at de behøver ikke loven. Og lige præcis for de familier, der har konflikter, der virker loven efter min opfattelse ikke efter hensigten. Barnets Tarv er et netværk af forældre, som reagerer på forældreansvarsloven. Altså det vil sige en reaktion på forældreansvarslovens manglende beskyttelse af børnene. Barnets Tarv har 2 mål. Det ene er at fungere som sådan en intern støtte til hinanden, når man oplever store følelsesmæssige udsving i forhold til børnene. Og det andet mål er at skabe synlighed om forældreansvarslovens konsekvenser. Altså, vi har lavet en hjemmeside, som fortæller om vores synspunkter. Og da vi jo ikke er nogen af os rige efter langvarige sager med advokater, så kan vi jo ikke lave PR for os selv. Men hver eneste gang nogen hører, eller vi fik for eksempel noget kort sendetid i TV2 for et par måneder siden, og der fik vi op mod 30.000 besøgende. Det er jo ikke, man ved jo ikke, om det er nogen, der så støtter eller ikke støtter vores synspunkter. Det viser i hvert fald, at der er ret stor interesse for det her emne. Og så har vi modtaget en del breve fra forældre, der er rigtig kede af det og meget forundrede over, hvordan loven virker. Og breve fra bedsteforældre, der slet ikke kan forstå, at deres børnebørn skal leve i det her konfliktfyldte rum, der er opstået efter loven. Tvungen forældremyndighed, det er jo tvang. Hvis forældre kan samarbejde, så vil de jo aldrig gå op til overpræsidiet og sige, vi kan ikke finde ud af det her, I må bestemme, hvem vores børn skal være hos. Det, der sker, det er jo, at man går op og siger, vi kan ikke finde ud af det, og så siger en dommer, ved I hvad, det går I bare lige hjem og finder ud af næste. Og der kan man jo sige, hvis man var psykolog, var det jo da den nemmeste konfliktløsningsmodel. Det var jo bare at sige, I går bare hjem og finder ud af det, det var godt, I kom. Når forældre kommer og beder om hjælp, fordi de ikke kan finde ud af, hvem der skal have ansvaret for barnet, så ligger der jo nogle meget alvorlige motiver til grund for det. Og det kan være, at den ene af forældrene ikke har haft særlig meget kontakt med barnet. Det kan være, at der har været alkohol. Det kan være, at der har været vold. Det kan være, at der har været psykisk chikane. Vi kan ikke vide, hvad der har været. Så derfor kan man simpelthen ikke bare dømme folk til at gå hjem og sige, det skal I bare leve videre med. Det kan man sige, man kan jo sige, at forældrene kan jo gå hjem og skændes videre, men da den nu er lavet loven ud fra barnets tarv, så kan man sige, at det vil være virkelig at gøre barn fortræd, og skal sige, nu går I hjem og må fortsætte jeres skænderier og jeres chikaner, og det må barnet bare lide under. Fordi sådan siger loven. Loven siger, at det er godt for barnet at have en far og en mor, og I har lige ret til dem. Det er ikke fair over for det her barn, fordi et barn har ret og krav på at have en far og mor, men ikke en hvilken som helst far og mor. Ja, jeg har den her dreng, nu er han så 4,5 år, og faren har ikke rigtig set ham, han har aldrig rigtig sådan interesseret sig for ham, og da så var 1,5 år, der søgte han samvær med ham inde i statsforvaltningen. Så den her sag har jo kørt i snart 3 år, og der er nogle grunde til, at jeg ikke er så glad for, eller man skal sige, at drengen ikke har set sin far. Altså, der ligger en sag hos politiet om et polititilhold og en voldssag, en verserende voldssag derinde, fordi han har overfaldt mig en masse gange. Blandt andet, da jeg var gravid, der sparkede han mig i maven, så ved at tabe barnet og sådan nogle ting. Og så kommer han måske bare fra et andet miljø end mig, hvor de gør nogle andre ting, som måske ikke er så godt for en lille dreng, kan man sige. Og de gange min dreng har været derude, så han fortalt nogle ting, hvor jeg tænker, at hvis halvdelen af det er sandt, så er det ikke særlig fedt for ham, kan man sige. Efter at en ny lov er trådt i kraft, oplever vi rigtig meget, at det der med, at mange sager er blevet genoptaget.
efter at den nye lov er trådt i kraft, har været en af de ting, som virkelig har affødt mange henvendelser. Altså forældre, der er frustreret over, at en sag, der var afgjort, forældremyndigheden var ligesom fastlagt, samværet var fastlagt. Nu kan man indlevere sagen igen, nu kan den tages op igen, og nu kan barnet igen opleve forældrene konflikte om forældremyndighed og samvær og hvad der hører til. Ikke? Så det er nogle af de henvendelser, vi får, og den type henvendelser havde vi jo ikke tidligere. Og vi kan se, at børnene virkelig får problemer i de her sager, ikke? Fordi de ligesom troede, at tingene var rolige og stabile omkring dem. Og det er de så ikke.